Lineær vækst. Hvad karakteriserer lineær vækst? At grafen er en ret linje hele tiden. At regneforskriften altid er fx lig med ax plus b. At den absolutte tilvækst for x og y er proportional delta y lig med a gange delta x. Det er så Mikkel, der snakker nu, og jeg har med lineære funktioner et eksempel. Først så vil jeg starte med at fortælle min historie. Og Miley Cyrus kan godt lide at twerke, men hun er ikke særlig god, så hun beslutter at købe nogle lektioner i at twerke. Et medlemskab ved den lokale twerkingklub i Hollywood koster 700 kroner, og hver lektion koster 300 kroner. Så hvis jeg skal sætte det ind i en tabel, så er det y lige med 300x plus 700. Og så kan jeg se, hver x, så kan jeg se hver, hvis det er sådan, jeg skal have 5 lektioner, hvad det koster. Eller hvad skal jeg have 2. Og så min formel, det er y lige med a gange x plus b. Og så sætter jeg så min enhed ind. Der er 300 per enhed, altså lektionen. Så det er y lige med 300 gange x. Og så mit startgebyr ved medlemskab, det er så 700. Og så har jeg min graf til sidst, hvor jeg sætter min formel ind. Og så kan man så se på grafen efter, hvad det koster for hver lektion, og hvor meget det så bliver. Hej, det er Kim. Det er Kim, der snakker. Man kan kende en lineær funktion ved, at det er en ret linje, og den her fx er lige med a gange x plus b, og det er en kontinuerende linje. Den er fortsætter lige op i luften eller lige ned. Den er, hvis der var to linjer, der gik ved siden af hinanden, som havde samme skæringspunkt og hvis de havde to forskellige skæringspunkter på y-aksen, men havde samme a-værdi, så ville de være parallelle. Man kan forklare tilvækst eller egenskabens tilvæksten ved betragte den af regneforskriften. Hvad der sker med y, når delta x lægges til 0 eller x0. Ja. Og man kan så tegne det ved at tegne det. Og så kan man tegne det således. Det er så akserne. De kan selvfølgelig begge retninger tilbage i minus også selvfølgelig. Så har vi nogle tal her. Og så ser vi, at funktionen går ud sådan her. Den er uendelig. Og så kan man finde delta for den her funktion. Hvis man så vi siger, at det her det er 1. Det her stykke det er 1. Og så det her stykke det er 2. Så det mellemrum, der er imellem her, det her stykke, der er imellem de to punkter, som så er 4 i alt. Men mellemrummet her, det er det, der bliver kaldt for delta. Og det kan man ja. Det er så Jonas Bæk, der snakker nu, og jeg skal forklare beviset for hældningskoefficient. For formlen for hældningskoefficient. Til at starte med, så skal vi finde to punkter i koefficient, der er herovre. Det er punkt 1 og punkt 2, der er her. Og det ser sådan her ud. Punkt 1, den hedder x1, xy, og eftersom lineær funktionen, den hedder y lige med ax plus b, så vil den i det her tilfælde hedde y1 lige med ax1 plus b.
Og nedenunder sætte den ud på samme måde, bare med y2 er lige med ax2 plus b. Til at starte med, der tager vi den nederste, og det er egentlig meget, hvad man tager. Og så vælger vi at isolere b, og det kommer til sådan her, når vi har flyttet alle de her ting over på den anden side af ligningstegn. Nu ved vi så, at det her, det er det samme som b, så den kan vi putte ind i den anden form heroppe. Så der kommer til at stå y1 er lige med ax1 plus, ja, det står. Herefter så fjerner vi parenteserne og regner ud, og det kommer til sådan her ud. Og så skal vi så fjerne y2 på den ene side af ligningstegn og på den anden side, og det gør vi ved at trække y2 fra på begge sider. Så det kommer til sådan her ud. Og derefter så skal vi have sat x1 og x2 inden for en parentes, så a står udenfor, og det kommer til at se sådan her ud. Og så skal vi så have isoleret a, og det gør vi ved at dividere med x1 minus x2 på den anden side af ligningstegn. Og så står der så, at y1 minus y2 divideret med x1 minus x2 er lige med a. Og så har vi fundet beviset for vores hængningskoefficient.